I mere end et halvt århundrede har mange af den vestlige verdens mest indflydelsesrige personer mødtes en gang om året i et helt lukket forum. Det kaldes Bilderberg-møde, opkaldt efter det hotel i Holland, hvor det første møde blev afholdt. Og deltagerne er fra den absolute elite inden for politik, erhvervsliv og medier. Der bliver ikke taget referat af, hvad der bliver sagt på møderne, og alle, der deltager, er forpligtet til ikke at fortælle, hvem der har sagt hvad. Igennem tiderne har ledere som Bill Clinton, Bill Gates og Henry Kissinger, og også Mærsk Mc-Kinney Møller, Anders Fogh Rasmussen og nu Helle Thorning-Schmidt, kunne mødes her og tale, uden at det offentligheden har vidst, hvad der blev talt om. I denne weekend blev mødet afholdt i Danmark. We despise you! We absolutely hate you! We want you out of our country! Go down! Be a human being or face the consequences! Foran Hotel Marriott i København har der i denne weekend været demonstranter. På hotellet har det internationale netværk Bilderberg nemlig holdt deres årlige møde. Bilderberg er en diskussionsklub i virkeligheden. Ved vandet bag hotellet har vi mødt Anders Eldrup, der i 11 år fra årene 2001 til 2011 har været med til Bilderberg-møderne. Havde lejlighed til at lave. Møderne er forbeholdt en lille eksklusiv skare af de mest indflydelsesrige personer fra den vestlige verden. Cirka 140 af de mest magtfulde mennesker fra den økonomiske og politiske verden har altså været samlet her i København i weekenden. Ja, der kommer folk fra det politiske liv, der kommer folk fra forretningslivet, bankfolk og journalister og fritænkere er der også af til nogle stykker af. Så det er en blanding af folk, der har en mening om de samfundsproblemer, som man nu er optaget af i det pågældende år. Men Bilderberg-møder foregår i et lukket rum. Det er ikke en klub, man kan søge optagelse i. Man er heller ikke selvskrevet, bare fordi man for eksempel er minister. Man skal inviteres. Og gennem tiden har folk som Bill Clinton, Margaret Thatcher, Tony Blair, David Cameron, Henry Kissinger, Angela Merkel og Gerald Ford deltaget. De mødes i 2,5 dage og diskuterer problemer, som er oppe i tiden. Anders Eldrup, der tidligere var departementschef i Finansministeriet og derefter topchef i Dong Energy, var såkaldt organizer for Bilderberg i 10 år. Nu har jeg dog været med i en del år. Hvert land har en organizer. Det er den person, der vælger, hvem der i det pågældende land er kvalificeret til at blive inviteret med. Hvad er en relevant og en kvalificeret person? Ja, der er jo heldigvis mange, men vi er inden for den verden, jeg nævnte før, med den politiske verden, virksomhedsverden, den finansielle verden og også nyhedsverden. Så inden for den verden har jeg kigget mig om efter, hvem jeg synes kunne være relevante, men også kigget mig om efter personer, hvor jeg mente, at det kunne være en vigtig ting for de pågældende personer at deltage i sådan et møde, opleve den diskussion, der var, og også knytte de relationer, som man kan knytte sådan et sted. For nogle år siden inviterede jeg Connie Hedegaard, og jeg har inviteret Helle Thorning-Schmidt for at nævne eksempler. Tydeligvis på det tidspunkt politikere, som var på vej frem i systemet, og for hvem det kunne være relevant at have et netværk af den karakter her. Det er vanvittigt interessant, fordi det jo er sjældent, at man har mulighed for, hvis man er på et vist niveau, så er man jo tit i situationer, hvor man selv er den, der sidder for bordenden, eller selv er den, der skal holde oplægget. Her der sidder man altså med en hel masse andre på samme niveau, som så sidder og diskuterer med hinanden. Så på den måde er det enormt stimulerende. Connie Hedegaard er en blandt mange prominente danskere, der har deltaget. Det har Helle Thorning-Schmidt, Mærsk Mc-Kinney Møller, Bjarne Corydon, Jens Otto Krag og Mogens Lykketoft blandt andet også. Det, som jeg har oplevet, er i 3 omgange at være med fra 2003, 5 og 7, var jeg med de møder, der var i henholdsvis Paris og ved München og i Istanbul. Et meget højt niveau af information om internationale spørgsmål, både politik og økonomi. Med nogle af de største eksperter, men også nogle af de tungeste beslutningstagere i Amerika og Europa. Deltagerlisten er offentlig, og det er emnerne også. I år deltager blandt andet bestyrelsesformanden for Google,
chefen for den engelske efterretningstjeneste, den spanske dronning og NATO's generalsekretær Anders Fogh Rasmussen. Derfor er der også et massivt sikkerhedsopbud, når deltagerne inde på hotellet skal diskutere emner som Ukraine og overvågningssamfundet. Men så holder åbenheden også op. Efter deltagerne er gået igennem svingdøren ind til hotellet, så må ingen af dem fortælle, hvad der bliver sagt, eller hvem der siger det. Så er spillereglerne det, at ikke at det er hemmeligt, hvad der foregår, men at der bliver ikke refereret fra møderne, at så sagde den ene, og så sagde den anden. Så på den måde er der et lukket rum. Og det er jo ikke for at holde nogen ude, men det er for at kunne få en fri og god debat. Der er for få fora i verden, hvor dem, der har ansvar af forskellige slags, en gang imellem kan sætte sig ned og prøve at blive klogere og diskutere tingene fortroligt med hinanden, uden at de skal stå med kameraerne oppe i hovedet i samme sekund. De lukkede møder har altid været en del af Bilderbergs DNA, helt tilbage fra det første møde, der blev holdt på Hotel Bilderberg i Holland i 1954. En af initiativtagerne var den hollandske prins Bernhard. Dengang var verden delt i øst og vest. Sammen med andre europæere ville den hollandske prins skabe et forum, hvor ledende folk fra Europa og USA kunne mødes og tale åbent og fortroligt for at skabe bånd over Atlanten. Den daværende chef for CIA og den amerikanske præsident Eisenhower synes godt om ideen, og siden dengang er møderne afholdt årligt. Men når så mange magtmennesker mødes, og offentligheden ikke kan få lov til at høre, hvad der bliver sagt, så skaber det myter og konspirationsteorier. Derfor har der i denne weekend været demonstrationer foran Marriott i København. Deltagerne i demonstrationen mener, at Bilderberg-gruppen har en skjult dagsorden, og i hemmelighed er ansvarlig for mange af verdens begivenheder. Jeg ser det som et stort kartel, hvor de sidder og arbejder sammen, hvor de sidder og forhandler sammen, netop for at få indført deres indflydelse. Det er også derfor, de tager de mest indflydelsesrige mennesker. Og at Bilderberg gerne vil fungere som en slags verdensregering. Det forklarer Ole Dammegaard, der er en af frontfigurerne ved weekendens demonstration. Problemet er, hvis du studerer historien og ser, hvad det er, de har lavet gennem årene, så er det, at de har gennemført sin agenda, altså med en meget, meget mørk agenda, der handler om at totalt centralisere verden til én global fasciststat med én verdens hær, der er en kombination af NATO og FN, for at kontrollere befolkningen. Men ideen om, at Bilderberg har en skjult dagsorden om at overtage verden, afvises af en forsker, der har studeret gruppen. Mange af dem, som har en finger med i at organisere de demonstrationer, de har lidt en hang til at tro, at Bilderberg er sådan en verdensregering, der ligesom styrer alt bag lukkede, bag forhænget. Men selvom Bilderberg ikke har planer om at skabe en fælles hær og overtage verden, som altså nogle af demonstranterne hævder, så kan det stadig være et demokratisk problem, når folkevalgte politikere deltager i magtfulde møder, hvor vi ikke kan få at vide, hvad der bliver sagt, siger Dino Knudsen. De her organisationer som Bilderberg, de er medvirkende til international regeringsførelse i dag. Den internationale regeringsførelse i dag foregår jo ikke kun i regeringskontorer. Det foregår kollektivt i transnationale netværk, hvor idéer, personer fra eliten cirkulerer på forskellige poster og diskuterer indbyrdes og er med til at skabe politik, sådan som det ser ud i dag. Det er da på en eller anden måde absurd at sige, at det er udemokratisk, hvis nogen, der er folkevalgt, en gang imellem sørger for at blive klogere på et eller andet. Altså det er sådan, man skal se det. Og vi har da ikke et problem med, at vores folkevalgte bliver for kloge. Altså vi har da sådan set et problem med, at når folk først har fået de der poster, at de så ikke længere har så meget fri tid til at reflektere over tingene. Der er ting, som man er nødt til at holde i lukket kredsløb, så det her er sådan set ikke særlig enestående. Men det, jeg kan tilbagevise på enhver måde, det er forestillingen om, at der sidder en verdensregering der i Bilderberg og bestemmer noget. Men hvis en politiker optræder som politiker og ikke som privatperson til Bilderberg-møderne, så er det et problem, lyder det fra Dino Knudsen. I den udstrækning, de taler på vegne af en regering, der er det altså vigtigt at sige, der taler de på vores vegne, og der har de mandat, der skal de jo have mandat med fra os. Og der er det et problem, at vi ikke kan se dem efter i sømne, hvad det er rent faktisk, de snakker om. Altså deltager man som privatperson, eller deltager man ligesom som den position, man sidder i, når man bliver inviteret?
kan man dele det op. Hvis jeg bliver inviteret til et middagsselskab hjemme hos dig, sammen med en masse interessante mennesker, skal jeg så prøve at definere mig selv som politiker eller privatperson? Jamen, det er jo altså, det gør man jo ikke. Altså, sådan gør jeg i hvert fald ikke. Altså, jeg deltager også i diskussionen som den politiker, jeg nu er. Uden at det skal blive det eneste, vi snakker om til det selskab. Ikke? Det mest mærkelige ved Bilderberg, det er, at det kan blive omgivet med så mange myter, fordi det er bare nogle mennesker, der er interesseret i andet end deres egne områder, og de er interesseret i politik og samfund og økonomi og hvad det nu kan være, og de er først og fremmest interesseret i at diskutere det med andre. Det 62. 20. Bilderberg-møde sluttede i eftermiddags. Om præcis 1 år mødes de igen. Men hvor det skal være, ja, det holder selskabet vanen tro indtil videre som en dyb hemmelighed. Ja, det forlyder dog, at Bilderberg-mødet næste år skal afholdes et eller andet sted i Storbritannien.